Der var knald på inde på Idrætscenter Vendsyssels bonede gulve søndag den 28. februar. Her skulle de første jyske fynske mestre i futsal i U17 for både drenge og piger, nemlig kåres. Futsal er stadig en ny oplevelse for mange spillere, og derfor var det også lige med at holde styr på reglerne. For eksempel er der det med, at bolden skal sættes i gang på eller uden for stregerne, når den har været ud over sidelinjen. Og det er altså en regel, som gælder for begge hold. Derudover er der blot 4 sekunder til at sætte spillet i gang ved spilstop som indspark, hjørnespark, frispark. Der spilles med mulighed for 1 minuts timeout til hvert hold, og kampene varer 20 minutter. Og så spiller man med såkaldte akkumulerede frispark. Hvad skete der lige der? Der er blevet begået et frispark. Så får man også det, der hedder et akkumuleret frispark. Kom bare, få dem til at løbe nu. Når vi når 5 her, det 6. frispark, der så bliver begået, det udløser et strafspark til modstanderen. Efter et hårdt udskillelsesløb hele lørdag og det meste af søndag, var det tid til finalekampen. På pigesiden var det de selvudnævnte underdogs fra IF Lysing, der skulle dyste mod OB fra Fyn. Lysings træner Martin Møller Christensen meldte alligevel om et kampklart hold. Ja, vi er klar. Meget klar. Hvad er forventningerne? Jeg er nødt til at sige OB, de er store favoritter, men jeg håber, at vi kan drille dem. Lysing-pigerne var da også helt parate og drillede i den grad OB med dødbringende kontraer, som udmøntede sig i hele 4 mål i løbet af de 20 minutters spil. Og da modstanderne fra Fyn ikke formåede at passere Lysings keeper, så var det de orangeklædte spillere fra Aarhus Syd, som trak sig sejrigt ud af finalekampen. Blandt de 8 deltagende drengehold i finalestævnet var det Sønderborg Fremad og Lundergård UI, der til sidst skulle kæmpe om at løbe med hæderen. Endnu en særregel for futsal fik indflydelse i drengenes finale, for i tilfælde af uafgjort vinder det hold, som har fået flest point i de indledende runder. Og med stillingen 0-0 i kampens slutfase fik de gule Lundergård-drenge pludselig meget travlt, da Sønderborg var kommet bedst igennem puljekampen. Men med blot 20 sekunder tilbage af finalen sender Lundergård-anføreren Andy Kanka bolden i mål og pokalen til Nordjylland til stor jubel for ham og resten af holdet. Målet bliver altså kampens eneste, og Lundergård-drengene kan sammen med pigerne fra Lysing løfte pokalerne med de halvstore ører og lade sig kåre som historiens første jyske-fynske U17-mester i futsal.